til at blæse nu. Det er hårdt. Det er værst, det er... Det er venstød. Prøv lige at se der. Det er 16 meter i sekund. Fuck, så lever så fint. Ja. Kraft helvede. Hold kæft. Har du husket at sætte tændhætten på? Ja. Hold kæft, det sidder helvedes til det her. Hvorfor, men du kan få flere penge for den for skrot end... Tager du den med ham? Jeg har en... Jeg har egentlig fundet en skole, jeg godt kunne tænke på. Eller knallert. Thomas? Ja? Så mange penge har du ikke? Jo, jeg har så. Nej, du har. Jeg har en konfirmationspenge, så kan jeg jo så tage de sidste 2,5. Og 2 fra min egen konto. Det er lovligt at køre på vejen med den der? Ja. Det er en scooter. Eller den vejen med en scooter. Og jeg behøver ikke at have plade på, fordi den er fra 0,5. Mm-hmm. Måske. Det er sådan noget farligt. Jeg ved vist, om den giver mig skilder. Og så er han taget ud. Måske. Hvor er den? Hvad? Hvor er den? Ringkøbet. Ja, men det er også sådan, så skal jeg have GG'er på, fordi de der, de koster fucking meget. Hvad kan den købe ud? Fuck, et godt billede. Fuck, det der, det er fræk. Jakob, skal vi lige se igen? Så for helvede, Jakob, slik på den igen. Fuck, det brænder. Jeg skal bruge den lys. Jeg må ikke gå på glødertal, den går vi på glæder. Fuck, den er over. Jeg har holdt den over. Ordkrænne sejt. Køb på max. 14.000. Åh, det er fandme, hvad der er egentlig billigt. 14.000. Jeg har fundet på max. Men på kø. Hvordan ser den ud? Og hvor hurtigt kører den? Hvordan ser den ud? Åh, den er fandme, der ligger. Skal lige spørge Mutti, om jeg må. Thomas, hvornår skal I være hjemme? Klokken 22. Den skal fandme hvorfor lige en Peugeot Speedfight, Oliver? Du skal ikke snakke. Hvad er du kører, hvis jeg må spørge? Hvad du kører? Hvad, Thomas? Hvad du kører? Og det er ikke engang det værd. Det er ikke engang det værd. Nej, men hvor meget har du betalt for den her? Hvor hurtigt kører den? Mormor, ja? Skal du se noget? Hvad? Den her. Den er den køber jeg måske. Okay. Ja, faren skulle lige tænke over det. 17.500. Jeg har også fundet en mega fed en. Min er bare federe end en. Hvad koster den så? 16.000. Først så skal vi da have købeforsætning. Ja. Jeg skal jo også da have 15.000. Jo. Åh, for helvede, Carl, din fede ab. Lad det være. Det er jo godt. Læg den. Næ. Hold op. Hvad siger til mor? Simpelthen. Du skal sgu da ikke udlægge det. Du skal ikke sidde fast. Du skal ikke sidde fast. Du er klar til, Thomas. Du skal bare lade her. Jeg smadrer den. Hvad? Jeg smadrer den. Hvis vi ikke bytter. Godt. Vel? Den er heller ikke ødelagt. Det er dig, der er ødelagt. Nej. Jo. Nej. Det er det ikke.
Hvorfor tager du nøgne? Fordi den skal have lov til at køle af. Nu tror jeg bare, det er dig, der skal køle af. Tag nøgne lige igen. Ja, jeg kører ikke på den. Dog. Hold lige roligt igen. Tag nøgne lige. Jo. Så Mads. Thomas. Thomas. Nøglen. Hallo. Johan kalder Thomas. Thomas. Hvad? Giv mig nøglen. Nej. Så snart inden. Der går ind til endnu en battle. For helvede. Hvad? Nej, dumme. Ja. Har du solgt den fucking balle? Der var to. At... For helvede, din idiot, mand. Slap nu af, Carl. Jamen, havde du fået videre, du skulle ned med dem? Nej. Nej, hvad skulle jeg ellers lave? Jeg lader dem stå. Thomas, det skal være en gelage. Ikke græs. Jeg ved sgu da ikke, jeg skulle hente en såmaskine, vel? Nej, men så kan du spørge for helvede. Carl, skal jeg hente en såmaskine? Ja. Slap nu af. Nej. For... Det virker sgu ikke lige måde, hvad? Har du også tændt løgnet? Ja. Carl, hvis du skubber, så løber vi den gang. Så kør, Carl. Kom op. Skub for hende. Men jeg tror ikke, den kan trille. Jo, det er nok kvart på, skal jeg nå det. Der kunne den ikke. Min far har sagt, hvis jeg ikke kan finde nogen læreplads, kan jeg godt komme i lærer hjemme med os. Godt sammen, hvis vi ikke kan finde en praktikplads, så kan vi også, må vi også godt komme hjem. Du har sgu fået en praktikplads. Nej, har jeg ikke. Har du ikke fundet et sted, du gerne vil? Nej. Nå. Jeg ved sgu ikke, hvor fanden jeg skal tale. Hallo? Hvad jeg skal tale her over i Futurup? Hvad? Hvad jeg skal tale her i Futurup? Ja, det var det bare. Helt klart. U10, det er efter vores fødselsdag. Så vi sgu da skimuler for hele lørdag, hvor vi. We're working for this day.
shed some tears of love now, like a tears of in the rain. When son of the dead I wake up, yeah. There's nobody like my mom. There's no place like my home since I was born. When I was young, the flavor is so strong. I've missed it so long, yeah.